og velkommen tilbage til min kanal. Jeg har min kæreste med i dag. Han har været med til at lave de her videoklip, som jeg kommer til at vise senere. Vi har nemlig været ude og lave noget rigtig hyggeligt her for et par dage siden. Rema 1000 har den her rigtig smarte app, hvor man kan oprette sig og lave en profil derinde. Så kan man gå ind og søge efter dem, der har lagt en indkøbsliste ind. Og så kan man se, hvor de befinder sig henne her i landet, så man ligesom kan handle ind for nogen, der ligger tæt på der, hvor man selv bor, så man ikke skal ligge og køre rigtig mange kilometer. Vi har ja, appen, og så tænker jeg, at her ved siden af, der kommer der til at være en skærmoptagelse af, at vi lige gennemgår ja, appen. Ja, vi går bare i gang stille og roligt, og så vil vi guide jer igennem den her app så godt som muligt. Og den her video, den er ikke sponsoreret, det er bare ren og skær en ting, jeg gerne ville dele med jer, fordi jeg synes, at det er et rigtig godt koncept. Skal man lige have i mente, at man skal selv lægge pengene ud, når man tager ind og handler for de forskellige mennesker. Men nu, ja, hvad hedder nogen? Ja, altså kunder eller ja, hvad man kalder. Men de har så men de har så allerede betalt inden, og så ligger den bare inde hos Rema 1000. Og når de så bekræfter, at du har allerede varen hos dem, så frigiver de dem til dig. Så det er ikke sådan, at de kan snyde og bare sige, vi vil ikke betale dem til dig eller sådan noget. Hvis det er, der er problemer, så er der en kundeservice, der er så klar til at hjælpe jer med det, hvis det skulle være. Altså hvis man er bange for ikke at få sine penge, men det skal man ikke være nervøs for. Vi har i hvert fald ikke. Altså de seks borgere, vi var ude til, der havde vi ikke nogen problemer med, at vi fik penge retur lige med det samme, efter de havde bekræftet, at vi havde været der med varerne. Under Rema 1000's app, der er jo så flere forskellige ting. Du kan både ja, have din egen indkøbsliste, begynde at se, hvad de har af varer, og indkøbsopgaver. Du kan også selv oprette som mine indkøbsopgaver, men ledige opgaver. Så har du så de her forskellige afstande fra butikken, og det er så den butik, når du får Rema 1000 af dem, så går du ind og logger ind med brugernavn og adgangskode, og hvad din lokale er, og alle de her ting, e-mail, bekræftelse, alt det der. Og så får du så afstanden fra 0 til 6 km, og vi sørger for at bløre adressen, ikke? Og så er der afstanden fra 0 til 12 km, og afstanden 0 til 25, og der er også sådan en kort funktion. Skal vi se her, der. Så kan du også se, hvor de ligger henne. Og her der står så dem med den her, det er lynige, det er hurtigst muligt, det vil sige lige snart du har mulighed for det. Står men senest klokken 19. Ja, senest klokken 19. Og dem hernede, det er for eksempel en anden dato, den 12.11. den der er hernede. Og så er der nogen, der også kan have tidspunkt, der hedder 13-17 heroppe. Det er så et tidsrum for, hvornår de helst gerne vil have, at varerne bliver leveret. Mm. Og så kan du også se de forskellige remaer, de er markeret hen, så er du lidt nemmere ved at finde ud af, hvilken der er tættest på. Ja. Så kan du så klikke på den og opgøren her, så kan du så se adressen, som vi selvfølgelig ikke viser. Så kan du se datoen, det er dagen 4. januar, og så står der så, hvor langt væk det er, 6,7 km i det her tilfælde. Det vil cirka komme til at veje 13 kg og fylde cirka 2 poser, sammen med kramsalt cirka. Jeg synes, de er gode til ligesom at lægge ekstra oveni. Jeg synes ret ofte, der oplevede vi, at de faktisk var færre poser, end det de sagde. Ja, det, ja. Også, ja, det synes jeg også. Og så kan vi se, at vi får 61 kroner for at levere det. Og så prisloftet, det er 284 kroner. Det er fordi, det er så de penge, kunden har indbetalt. Så det vil sige, at hvis man nu... Ja, hvis der er noget, der er udsolgt, og man så tænker, okay, jeg køber det her som alternativt, for det kunden ville have haft købt. Så hvis du kommer til at have et beløb, der er højere end det, der er afsat, jamen, så er det så ud af egen lomme, så det skal man lige være opmærksom på. Ja, det gør man, ja. Og så kan du gå herover og trykke indkøbsliste, og der kan du se de forskellige ting, jeg kun gerne godt kunne tænke sig at købe. Og der skal du så ud og finde butikken. De kommer så i rækkefølge, når du træder ind ad døren. Det første måde, det er frugt og grønt, så det er nemt lige at gå hen og tjekke dem af. Ja, så det er sådan en kategoriopdelt. Det er super smart, så man ikke skal gå frem og tilbage i butikken, men man egentlig bare kan følge det sådan kategorivist. Yes, så man egentlig bare kommer hele vejen igennem butikken. Skidesmart. Når du så har accepteret opgaven, så vil du se, at det ligesom tænder,
Så du skal swipe til højre, for at varen den er der, og du har taget den med. Og så til venstre, hvis den er udsolgt, så trykker du på sådan en udsolgt knap, og så nogle gange kommer med et alternativ, eller noget andet du kan vælge, eller også gør den ikke. Så det er godt lige at vide i hvert fald. Og man kan jo vælge, fordi man får jo kontaktoplysninger til vedkommende, man skal handle ind for. Så man kan jo vælge at ringe eller sms og lige spørge, hey, inden man taster udsolgt selvfølgelig, den her vare kan jeg ikke finde i forretningen. Er der noget, jeg skal købe som noget alternativt? Eller skal jeg bare gå videre og trykke den som udsolgt? Og der er også der er et kommentarfelt herude. Nogle gange skriver de også, bare tage det bedste, eller lad helt være med at tage noget andet. Nogle gange kan det også være, at de siger til dem, jeg gider faktisk ikke, at du skriver sådan noget, bare lad være med at tage det, hvis du er udsolgt, eller tage det bedste. Det er forskelligt. Ja, men hvis man vil, man kan nemlig blive vurderet i, hvor god man er til at handle ind for dem. Så hvis det er, man vil have, er det 5 stjerner, der er max, ja. så er det selvfølgelig god stil lige at høre dem ad, fordi der er jo nogen, der, ja, af corona-ramte, som faktisk ikke har mulighed for at kunne handle, så ville det selvfølgelig være fedt, hvis de kunne få alle de varer, som de ligesom skulle bruge til at kunne forsørge sig selv i den tid, de så isoleret i deres isolation derhjemme. I de 6, der fik vi tjent 414 kroner på det, ikke? Så skal du selvfølgelig så ikke bare stå fra. Vi lå og købte nogle lidt langere også dengang. Så man skal ikke tænke det her som, at man vil tjene penge på det. Man skal tænke det som, hvis man godt kunne tænke sig at glæde andre, hjælpe andre, så er det her en rigtig god måde at gøre det på. Jeg fik det i hvert fald rigtig godt sådan indeni, efter at vi var ude og have handlet ind for de her mennesker her. Så var en del, der skrev bemærkninger, at de var coronaramte, og man skulle stille ud foran døren. Men det var også, jeg kan huske, at vi selv stod der og ikke rigtig vidste, hvad vi skulle gøre med varer og sådan noget. Ja. Der ved man, at det, man har været den aften, måske et par aftener i streg. Ja, fordi vi lå jo selv herhjemme og var coronaramt, og det var sådan lidt, vi har ikke rigtig noget familie lige sådan lige i nærheden. Altså, så er det lidt længere væk. Det var rigtig rart at kunne hjælpe andre med at handle ind, og vi blev kun mødt med et smil. Der kommer i hvert fald også til at være nogle klip af, at vi handler ind, og hvor vi render rundt ude i butikkerne. De her poser her er jo som sagt ikke færdigpakkede. Altså du skal ikke gå ind i Rema 1000 og hente nogle poser, der står klar til, at du bare skal køre ud og levere dem. Altså du skal gå rundt ude i Rema 1000, ligesom når du almindelig handler, og så skal du finde alle varerne. Så det i sig selv tager jo selvfølgelig også lidt tid, og så skal man jo køre ud med det, ikke også? Så man bruger lidt tid på det. Det er ikke noget, der bare lige er hurtigt overstået. Man kan vælge at hygge sig med det, og jeg synes, det var rigtig hyggeligt at gøre det sammen. Vi fik i hvert fald en rigtig god eftermiddag ud af at hjælpe andre. Jeg synes, det er en rigtig god app. Det fungerer super godt. Ja, jeg ved ikke, er der noget negativt at sige? Nej, det tror jeg. Lige vær opmærksom på, at I skal selvfølgelig huske at have bongerne. Når jeg har handlet. Men alt det, der fortæller jeg dem, der. Den skal nok fortælle, at du skal huske at tage bongen med og lægge ned. Du bliver guidet igennem det hele. Der er ikke rigtig nogen spørgsmål, synes jeg. Ja. Du skal huske at lægge bongen ned i posen til dem, så de ligesom kan følge med i, hvad de har handlet ind for, så de kan se, at det passer. Men... Og selvfølgelig, hvis lad os sige, der er noget, der er udsolgt, og du betaler med MobilePay ved kassen, og så registrerer jo appen, og der skal kassieren også scanne et eller andet. Det er sådan, at de holder styr på, hvor meget du faktisk har købt for, og så får du selvfølgelig kun det udbetalt fra kunden, som du faktisk har købt, plus det, du så får for at levere det. Så kunderne bliver heller ikke snydt for noget eller noget som og de får så pengene tilbage, at de så har betalt for meget. Det er så, du kan kun komme til at snyde dig selv, kan man sige, hvis du kommer til at betale mere, end det du egentlig skal. Fordi så er det ud af egen lomme, som sagt. Så vær opmærksom på, at hvis du skal lave noget erstatningskøb for nogen, skal det helst være lidt under, eller være det samme. Så. Men ellers, jeg giver i kast med det, hvis I kunne have lyst til det. Det er i hvert fald kun en anbefaling herfra. Så er der ikke rigtig så meget andet at sige, end at jeg håber, at I kunne lide at se med i den her video. Jeg håber, at hvis I ikke allerede gør det i forvejen, gå ind og abonner på min kanal. Det vil betyde rigtig meget, og det vil hjælpe mig til at vokse herinde på min kanal. Giv videoen et like, og så håber jeg da bare, at I
har det super godt, og at vi ses i min næste video. Hej hej!